Og her er Anders så i gang med at æde. Anders, Hold lige, han brækker sig. Anders, du skal skynd dig hurtigt, jo. Du skal proppe den, Anders. Kom nu. Dit tyk Den skal dyr. køre ind. Kom Ja, nu! så rigtigt, ja. Yes. Yes. Kom så, Anders! Hurtigere! Kom nu! Ind med lortet, Anders! Kom nu! Hvis du hoster, så skylder du mig 100 kroner i morgen. Kom nu! Kom nu ind med det lort, Anders! Der er mere mad for helvede! Kom nu. Ej, den der kunne jeg ellers godt æde. Ja, det kunne jeg fandme. Det bliver ikke engang. Kom nu, Anders! Du skal æde det! Ej, du må godt lide. Det skal lige synkes. Ej. Sådan en lille fin mad der. Det er nummer 2. Satan. Er der ikke nogen, der lige gider åbne de 2 sorte? Jo. Åbne dem. Anders, du skal være hurtig, jo. Kom nu for helvede. Jamen det gør du bare. Det skal jeg også have med. Okay, så prøv lige at passe det på, hvis han lige brækker sig eller sådan noget. Okay, nu skal Anders i gang med at æde sin nummer 2 mad. Nej, 2. Det er nummer. Der var der ikke 8 eller sådan noget der. Der Kom så. var 8 mad eller sådan noget, og Mirko fik en. Ja, det der, det er i hvert fald hans 6. Er det det? Ja, der var fandme mange, der var. Og så er han blevet lidt synd en dag med alle rugbrød, han har fået. Prøv lige at se. Stop den, mand. Prøv lige at se, hvor fed han er. Det ligger der. Så. Prøv at tage noget cola i munden nu. Kom så, drik noget af det. Og så tyk videre. Og så tyk videre. Det er så ulækkert. Ja, nu skal du bælge colaen. Nu er røven brun. Prøv lige at ringe. Ja,